Hej. Okay, så skal vi være stille. Jeg hedder, præsenteres lige sent. Okay. Skal jeg starte? Ja. Okay. Jeg hedder Digte, og jeg er 12 år gammel. Og jeg hedder Clara Sofie, og jeg er 11 år. Men vi kalder hende Clara. Jeg hedder Maja, og jeg er 11 år. Ja, vi spiller sådan noget cool. Jeg tror, det er en, Se. nu så kan de gøre sådan en banana. Men jeg har også præsenteret. Ja. Jeg er også Maja, jeg er 12 år. Jeg henter lige min iPad. I skal lige holde jeres kæft. Det kan være koden til din kode. Se, jeg er i gang med at lave sådan noget her. Ja, så skal man trykke. Jeg trykker på der. Se, så er det sådan noget. Så gør den sådan noget. Og hvis Julie kommer, så skal I ikke snakke til den. Nej, så skal man sådan lige holde kæft. Ej. De skal se mit kønsbrug. Men altså sådan, jeg tænker, at den ikke kommer mere. Men måske kommer den sådan 1-2 gange, men så skal vi bare holde kæft. Jeg tror, hun kommer sådan 4 gange. En gang mere. Jeg tror, hun kommer sådan 9 gange. Nej, ja. Nu skal vi spille kodespil. Last Christmas, I gave you my heart. Au, mit ansigt. Ej. Stop. Rød. Rød. Blå. Rød. Lyserød. Lort. Ej. Everyone cheers. Synger I julesang? Ja! Jeg elsker lort. Ja, Jeg elsker lort. Det er 4. Jeg elsker. elsker lort. Jeg elsker lort. Ej, det var ikke engang meningen, at jeg skulle sige det der. Skriv lige ned i kommentaren, om det er et godt ord. Clara har fundet på, ikke? Ja. Ja, det er rigtig godt. Like Ja, jeg vil gerne lige se det. They don't love me like I love you. Beautiful. Og det er sgu da pænt. This year to save me from tears. Ja, Digte. Ej. Ej, du kan. Vi alle sammen har madblus Like på. video, hvis I synes, Ditte, hun er fin. Vi alle, Hvem er Ditte? vi næsten alle har maveblus på. Undtagen Nej, men det er bare fordi min mor vil ikke have det. Nej. Min mor gider heller ikke. Nej, det gider min mor. Det vil min mor gerne have. Ej, Jeg min gør mor det bare. er ligeglad. Min, det er sådan her. Hvilken afskrift? Min far er altid sådan, hvorfor skal jeg altid have sådan nogle små bluser? Ja. Hvor sådan et, det er flot. Det siger min far. Det er flot. Hvorfor skal I? Men jeg har den her polo. Prøv lige at kigge på dine sko. Dem har jeg også bare i beige. Ej, dem har jeg også. Prøv at se, hvor Det er de samme som Jens på Bollerslev, som er mit crush. Han er også mit Han er også mit crush, by the way. Ikke min. Jeg ser på Mig og hele klassen kommer til at se det. Nej, det er ikke så godt. Han er også mit crush. Jeg skal ikke være med mere for hvad det er. Ikke min, fordi jeg har en her. I skal holde jeres kæft. Okay, nu skriver jeg også. Nej. Type shit, eller hvad sagde jeg? Type shit. Ja, virkelig. Bare til. Så i min video i går på Du sagde, du ikke skulle Spotlight. være med mere. Nej. Jeg lå video på Spotlight, det prøvede jeg i går. Igen. Så gå lige ind og følg mig. Jeg hedder Freja hashtag et eller andet. Følg min YouTube-kanal. Også gå ind og følge mig. Følg min YouTube-kanal. Men det vigtigste er at følge Femix. Ja. Ja, men også følg min YouTube-kanal. Det er alle BFF, det her. Sig lige, hvad min... Så Julie kommer. Okay, Ditte, du skal... Jeg kommer lige. Lærer her. Maja, vil du hjælpe mig? Jeg ved ikke, hvordan man gør det der. Vi filmer bare lige for mig. Men du skal gå ind på dress. Ja. Sørg for, at der er noget baggrund. Men jeg vil ikke lave med den der. Ej, hallo, ikke. Jule, hun kommer, tror jeg. Ej, det gør hun ikke. Hun kigger væk nu. Så går jeg bare lige op til Ditte. Okay. Tag sådan en coach bare på det her. Se min numse, den er rød som læg. Oh my. Det er meget På mærkeligt. YouTube. Ja. YouTube. Så er Cribble med igen. So is the Min storebror ser de her videoer. Ej, det var sgu da ikke så godt. Hej Kasper. Hej Kasper. Det er min storebror. Det hedder min storebror. Ej, jeg skal lade ham til at se. Han så den der, hende den irriterende.
Nej, helt mærkeligt. Og ja, og roomtour. Jeg har lagt en op, der hedder ham, den irriterende. Ja, Ja. er det noget pænt? Og jeg har lagt roomtour op. Gå lige ind og se den. Jeg skal se den. Jeg har lige set den. Det er faktisk så sejt, at vi har sådan en klassekanal, hvor alle kan lægge videoer. Og det kan alle klasser bare ikke få. Det er mest pigerne, der lægger video op. Ja, de er også sejre. Kalidas, han løb en op sammen med Clara. Ja. Det gør mig noget pænt, men de slettede. Det var lige knæk fingre Ej, til. jeg lavede også en med Malte, men Se. den slettede jeg ikke. Se. Se, det er sådan noget her, så skal man trykke. Og jeg kan ikke ramme. Så skal man trykke på sådan noget, så kommer der sådan en gave, og så skal man prøve, og så kan man bare snakke. Det er bare Det her, det er børne. 0-3 år. Ja, ej, Freja. Jeg kunne samme ind på det samme. Ja, men det er sjovt. Altså, jeg ved ikke, hvem det er, men der var nogen, der sendte det her ind under døren, som de sådan klokken ind under døren. Skal vi gøre det stykker? Se, så kan man... Ej, der er en fejlshot. Se, så gør man ind på det her. Nej, hvis Julie, hun ser den her video, så kan vi se, så kan hun se, at vi ikke har lavet det, vi skal. papir. Jo, fordi jeg laver det her. Hallo, Pia, hvis Julie ser den her video, så kan vi se, at vi... Pia, hvis Julie, hun ser den her video, ikke også? Så er vi bare... Ja, undskyld, Så er vi vi elsker kogt. Julie. Vi love you. elsker dig. Det var Julie, ikke sådan meningen. ægte, vi virkelig, we love you. Det var ikke meningen, at vi skulle gøre det her. Faktisk den bedste lærer. Du er det bedste. Nu skal Karen ikke se det her. Nej, det er. Nej, jo, det er. Du synes, den er der. Okay. Fuck, jeg skal pisse. Vi kan lige fortælle, at jeg elsker sushi. Det er min livret. Min livret er pizza. Ja, det ved jeg godt. Fuck. Maja, nu gør du det kraftigt forkert. Jeg troede lige, jeg var rigtig. Så fejl. Hallo, fuck. Mennesker, stop. Se, jeg gjorde det. Ja, stadigvæk. Og det var godt, du tog fingeren for det. Skal du have mere? Okay, så ikke mere nu. Vi stopper og ser det her. Ej, hvad lavede du? Hun twerkede fucking meget. Maja! Jeg sagde stop. Er vi enige om, jeg sagde stop? Ikke gør det mere. Ja. Jo. Skal vi slette videoen? Nej. Hele klassen kommer seriøst til at se det der med drengene og Oscar. No peace. Og Mads. Mads gør ingenting. Og Ida. Kommer også. Alle kommer til at se den i klassen. Alle dem, der vil i hvert fald vil se det. Okay, det er lige meget. De har glemt det nu allerede. Og noget K kommer også til at se det. De har jo... Jeg er ikke trykker. Jeg er ikke Okay. Nu kan du twerke nu. Okay, nu Nej, starter vi. nu gør du det igen. Fik Der er gå hen og sådan- lave dit arbejde nu. Så ikke mere. Ikke mere nu. Jo, jeg gør faktisk Maja. Ej. Nej, det kan ikke lide, så det står. Skal vi ikke stoppe den nu? Ej, det er en majs. Tak fordi I så med i den her. Tak fordi I så Tak med fordi i den her akavet fucking klamme video. 3, 2, 1.